mange måder sådan en helt klassisk start af min sexhistorie. Byen med nogle drenge, og vi får masser af drik, og bare også lige ude og vende på dansegulvet, spiller lige et helminor eller to, kender du mig, så kan jeg ikke styre det. Lige pludselig, så har vi fået så meget drik, at jeg kan bare mærke blæren, den banker derudad, den er godt nok ved at være fyldt. Jeg får pisset, og så skal jeg over vaske hænder. Der går det så galt, fordi, jeg ved ikke, den vandhane der, er som sådan en haveslange, hvis du lige presser på den. Den spuler ud over det hele, og det rammer selvfølgelig lige skridtet på mig. Altså, det er som jeg har boldet en vandballon. Jeg bliver fuldstændig gennemblødt ned i skridtet. Altså, det plasker ud i skridtet på mig. Der er så meget vand, og det der papir, det tynde sandpapir, det tager ikke rigtig imod. Jeg kan jo ikke gå tilbage, mand. Jeg kan ikke gå ud og ligne en, der har pisset i bukserne. Så er en scorechance i hvert fald. For alvor ødelagt. Så i stedet for, så venter jeg lige til de andre, de er gået, og så lægger jeg mig op på håndvasken. Så har jeg støtter lige på væggen, og så er der sådan, den drejer der en lufttør. Og så skridtet godt op. Altså, den drejer der. Den er jo det er fucking varmt. Det er luft, der kommer ud. Så der går ikke mere end 4-5 sekunder, så brænder den skridt bare. Som at ligesom barbere sig med en flammekaster nede i underetagen. Det gør sindssygt ondt, og jeg har aldrig været sådan skide god til at holde smerte inde. Så jeg ligger der, mens mit skridt det bliver flamberet, og jeg ligesom får 3. grads forbrændinger i underetagen. Af en eller anden grund, så er det en pige, der kommer ind, og hun kigger meget ondt under på mig. Hvad skal jeg lige her? Jeg kravler ned, og så tænker jeg, lige skal bare være ærlig. Så jeg fortæller hende hele historien, og hun er helt flad igen. Hun synes virkelig, det er sjovt. Jeg siger, skal vi ikke drikke en øl sammen? Det var frisk. Så kommer vi op, og finder hun er frisk på mere, end at bare drikke en øl. Fordi hendes fingre, de danser ligesom ballet op af mit lår. Og de har kurs mod kødtårnet. Fedt, tænker jeg. Kigger hun mig i øjnene og siger, vi skal hjem til mig nu. Og hun er pæn. så har man alligevel ikke mere moral som fyr. Så der er ikke noget med at sige farvel til ens venner, og jeg tror faktisk, at jeg glemmer min jakke ud i garderoben. Skynder mig hjem til hende. Men vi når kun lige ind i entréen, så flår min bukser op, og altså, det er sådan en garanti, den dækker ikke. Og så ned i underbukserne, og så kommer det bare i gang, og det er sindssygt. Som sådan lyder lidt som en støvsuger, hvor der lige har sat sig noget i mundstykket på et tidspunkt. Men det er hammerligt lækkert. Virkelig dejligt. Og så videre ind i soveværelset. Og så tænker jeg, okay, hun har behandlet mig så godt. Nu vil jeg lige gøre det igen. Så jeg kravler altså først for at pakke hende ud. Det ser dejligt ud. Det ser nydeligt ud. Kravler jeg lige ned på hende. Og sådan halvvejs ned kan jeg godt lugte. Fy for satan. Den er ikke god. Det er ikke et Roskilde-dyk, men vi er derude af. Roskilde-dyk? Ja, hvis du ved, sådan en festivalslikker der på fjerde dag, hvor du bare lige får lettet på trussekanten, og så er der bare surstrømning. Inden må lige smage noget. Den springer pH-skalaen. Altså, der er ikke nogen farve, hvis det er helt vildt ulækkert. pH-papiret er bare væk. Helt præcis. Ja, opløst. Så ulækkert er det ikke, men jeg holder mig lige for det. Og så 3 hop med tungen på kødstrampolinen, og så har hun ligesom også fået lidt. Og så finder jeg vores udstyret frem og diller til den er jo ligesom ingen lugtesans, og så går vi i gang. Det er helt råb og skrig, og det er på alle mulige sprog. Men fælles for de sprog, hun råber på, det er bare, jeg er lille luder, knipper. Og jeg tror, det ville være lidt mærkeligt, hvis jeg er ædru, men du har selv i en brand, man er jo borgerstjerne, så det har aldrig været nogen problem for mig at blive færdig. Så får den skudt af, kaster mig tilbage i sengen. Jeg kan bare mærke helt tør i munden. Lige ved det der. Vi har været i gang ret lang tid. Jeg havde ikke lige ord på mand. Jeg har været i gang lang tid. Så stammer køkkenet hende. Og det er der, hvor hun sagt. Går ud i køkkenet, tager et glas op på skabet, får lige fyldt vand i. Bunder der. Og så kigger jeg lige op, og så får jeg øjenkontakt med dig. Med mig? Det lyder sindssygt. Det er fordi, der hænger et billede af dig. Og så finder jeg ud, at hun er fuldstændig besat af dig. Selvfølgelig. Det havde også undret mig over, at det var gået så let. Ja. Men så giver det hele bare mening, fordi jeg er super glad for dig.
Det kan man sige, og jeg var ligesom den tætteste, hun kunne komme på dig, så hun har garanteret bare ligget med lukkede øjne og tænkt på dig, mens jeg har bakset løs i hende. Har du ikke nogen? Nej, jeg er stedet hurtigt til mig selv. Men og når jeg siger besat, så mener jeg besat, fordi så panorerer de ude i køkkenet, og det er jo ikke bare et billede, der hænger 8-9 billeder med, hvor der er helt besat. Stalker? Jamen, det er sådan helt sygt. Ja. Og det er ikke kun dig, altså der er også billeder Ikke andre ret, nej, selvfølgelig. Men også for din familie, på sådan nogle private billeder. Jeg tror, der var en 4-5 stykker, der var hun også selv på, og hun... Altså ikke sådan, hvor hun står og skriger og helt op og kører over mødte dig. Så bare hun mødte dig så mange gange, at den virkning har det ikke på det. Hun står sådan ret helt glad, poserer klart på nogle af billederne. Hvor var det henne? Det foregik? Altså vi havde været på Hængfeldt, du ved det der sted, hvor du aldrig kan få jagt med. Så hvad hed hun? Jamen det var sådan relativt almindelig dansk navn til Helle. Ja, Helle, tror jeg. Jamen det tror jeg faktisk noget. Ja. Det hed hun. Det er der sikkert. Hun hed Helle. Det er, er det en gammel folkeskolekammerat? Kender du hende? Ja, jeg kender Helle. Altså det du sidder og siger her på tv, mens folk ser hvad, det er at du hvid og våd bytur, hvor du har mødt en sød og fræk, dejlig pige. Det er præmissen. Taget hende med hjem. Og hun er så fræk. Ordnede min søster. Nej, du er da ikke... Nej, du er da ikke min søster. Du er da en bror. Du ved sgu da godt, Helle, det er min søster. Du kender hende da. Du har da mødt hende flere gange. Du var med til fødselsdagen. Vi fik boller, varm kakao. Jeg tror endda, der var 3 dages lavkage. Du var med, Jesper. Og så sidder du her på tv og fortæller mig for første gang. Hvad skal jeg hjem og fortælle min familie det også? Nu ved de det alle sammen. Er det okay? Gør man det? Er det sådan, man gør nu? Med venner og sådan noget? Det er bare sammen med deres søstre. Det er lidt okay. Det er vel da sagtens. Nå, det er okay. Jeg kan da sagtens ringe til din med det samme, så spørger om hun har lyst til at ses. Er det okay? Jeg troede faktisk på. Nej, det er nemlig ikke okay. Fordi det gør man ikke! Du er meget sur, er du ikke der? Det ved jeg ikke. Du er meget sur, ja. Jeg vidste sgu ikke, altså, det må du fandme undskylde. Jeg vidste ikke lige, det var din søster hende der. Elina, er det samme forældre, eller? Vi er bare ikke med hinanden helt, men nej. Men det er også nogle gange, det er jo ikke altid, men jeg ligner heller ikke, jeg ligner min lille søster. Meget. Det er måske også dumt, jeg siger det her. Ej, nu siger jeg det. Ja, det er måske dumt. Jeg lyttede til dit radioprogram i tirsdags. Det var helt godt. Du havde sådan en pingvin, grinede jeg helt meget af. Jeg ville køre sammen med, at vi hørte i bilen. Han synes også, det var mega godt. Han grinede virkelig også meget af den. Det var meget sjovt, ja. Der var også, du fortalte sådan en historie med en hund også på et tidspunkt, der havde ringet 112. Ja, det var også okay. Holdt vi heldigvis for rødt der, jeg tror jeg var kørt galt. Men så holder vi for rødt, og det er sådan en togsport, der holder sådan ved siden af. Så kigger vi over på dem, og så de griner også bare mega meget. Så ved man bare godt. De har nok også bare hørt. Ja, lige præcis. De har også bare hørt dit program. Ja. Det var helt vildt sjovt, synes jeg. Det kan jeg godt lide noget. Ja, jo, det tror jeg er mit favoritspor. Ja. Gør det meget ud, eller?